get it. Negativ indskævelse, er det som altså en dårlig dommer? En forholdsvis ny dommer, så skal man nok agere på en lidt anden måde i hvert fald. Det er ikke sikkert, man helt vil få den samme accept for at gøre de samme ting, som for eksempel Mikkelsen har gjort nogle steder. Er helt forkert på den, Mikkelsen? Ja. Jeg kan huske derude i Aarhus en gang, hvor vi fløj det efter jer i hvert fald. Hold da kæft, det var godt. Jeg vil lige starte af med at sige, husk nu de her ord her. Husk de her ord her. Det er dem, I skal måle jer selv på i alt det, I går og foretrækker. Jeg siger, at i kreds 7 har vi lavet lille øvelse. Fordi i kredsbestyrelsen, der må vi erkende, at vores hjemmesider og vores måder at invitere folk til arrangementer og sådan noget på, at der kommer kun de sammen, det er stort set det er en katastrofe. Så vi har sat et time på i kredsbestyrelsen, det er kommunikation. Og der er jo nødt til at de ting, jeg har sagt, omkring spørgsmål og sådan ting. Lad os prøve at se, om vi kan få noget dybt i det. Og så vil I få nogle tilbagemeldinger efterfølgende omkring andres oplevelser af. Men det er ting, som kan blive bedre til. Vi skal præsentere det her på andet. Præsentere? Du konfronterer ham med de fire ting, du har skrevet ned om ham, som han kan blive bedre til. Det er det her, det er jo svagstid. Ja, så det er de svageste. Det er fuldstændig rigtigt, det er det, han kan blive bedre til. Ja, og så kan han jo få lov til at stille spørgsmål til i forhold til, hvad er det egentlig, du mener, han skal blive bedre til? Så prøver vi at observere på det. Yes, værsgo! Hvordan kan det være, du er så lidt mentalt over for dit, hvordan du er så mentalt over for? Det er jeg ikke. Det er jeg bare... Jeg er godt for lidt for meget snakkeklub i den gang imellem, og diskussionsklub, det gider jeg ikke. Hvordan kan jeg så lære noget af din aggressivitet? Og hvordan kan jeg lære noget af din aggressivitet? Det skal bare være mere konsekvent. Er det så kun dig, der flytter sig? Eller er det for mig, der flytter mig? Nej, jeg prøver også dig, der flytter mig. Prøv at lære dig, jo. Så. Men det er fordi, vi har en påtaget rollefordeling i vores markedspræk, som gør, at det er med til at skabe nogle styrker. Jamen, det er jeg sikker på. Altså, nogle gange, når der skal tages en snak med nogle af trænerne, så måske en fordel ved dig, der gør, så får det mig, der gør. Så det er positivt, at din stærke side, det kan måske godt være nogle af mine svage sider. Hvad er det så for nogle stærke sider, som du har, du mener, der er meget bedre i vores markedspræk? Altså, jeg mener selv, at jeg er mere konsekvent, end du er. Ikke at jeg ikke er ærlig over for de andre, hvis jeg laver en fejl, men jeg står i hvert fald ved det, jeg gør at træffe en beslutning, i stedet for at være vigende. Er en af mine stærke sider så også selvsikkerhed, ligesom jeg er? Bare på en anden måde. Jo. Altså, du snakker lidt med spilleren her. Måske på nogle punkter respekterer de dig mere end jeg gør. Eller de respekterer mig. De respekterer dig som kendelse og mig. Ja, ja, netop. Så hvis jeg har noget, jeg skal snakke med dommer om, så er det dig, de går til. Men de kan så regne med min kendelse, fordi de kommer ind. Det du siger, det er, at de sandsarbejder, de er bedre ud. Ja, det er. Okay. Så tager du nogle gange kendelse af, hvor mange kunne du op på at gøre det? Ej, hvis de spørger om noget, så siger jeg, det ved jeg ikke, man. Nå ja, det gør jeg også lidt på. Ja, ja. Det er også godt. Men så skal han ikke også... Hvad ser du sådan, så er stærk side med mig? Nej, den stærk side tager vi ikke. Nå, den svage side? Ja, vi holder os til det svage. Okay. Jamen, det er lidt det, vi snakker om. Nu har vi haft en situation efter en kamp. Når du står 5 minutter og snakker med træneren efterfølgende. Så giver du ja, det giver dig en skide, fordi jeg synes, vi skal væk. Altså vi skulle i omklædningsrummet, og jeg gider ikke stå og vente på det der. Ligesom vi går ind på banen sammen, så går vi også ud væk. Så det er en negativ ting, og den har du konfronteret i. Så nogle gange så er du for langsom til at give din progressive straf. Det kan godt falde lidt. Lidt hurtigere. Også måden, de falder på, det er måske sådan lidt
Man kan også være for hurtig til det. Det kan man også. Og det er måske der, jeg har rykket mig. Jeg var lidt for hurtig i starten. Så det er jeg gået lidt. Ja, så er der selvfølgelig en af de der svage sider der med, at man ikke glemmer så mange gange. Kan det meget passe? Der er noget med en nummerstrøje, tror jeg, det må godt sige. Han ved jo også, hvorfor man har været efter dig. Ja, ja. Så det er fint, men, men vi skal lære lidt af ham. Mm. Ude på banen, det gør vi også løbende. Vi har flyttet os meget, for det startede sammen som makkerpap. Men der hvor vi er i dag. Vi er ikke helt enige om, hvad den ideelle, ideelle lov har. Nej. Men det arbejder vi lidt med. Vi har selvfølgelig fået nogle input der. Hvor mange af dem der kan vi sætte fyldning ud? Ah, lige tæt på den. Selv og kendt. Ja, det er ikke. Har vi begge to ud? Forsøger vi da. Forsøger vi ambitioner har vi. Men hvem er den største menneske, kender også det? Nej, det er sådan noget. Hvor du virker sådan? Det her, det her er fuldstændig styr på, det er, I kommer bare. Det er selvsikkerhed ud over kanten. Der er sådan, der kan man sagtens følge dig i. Det er dig, der har den der attitude der, det er dig, der bestemmer på banen. Og du er nok den der, som du også siger, at den type der, som jamen, jeg kan godt snakke med spilleren og træneren. Det er i hvert fald også den, det indtryk, I giver mig. Hvad vi gør ved det her problem? I stedet for bare at konstatere problemet, så det der med, hvad gør vi egentlig? Hvad gør vi for, at du bliver ved med at ryste dit tøj? Hvad gør vi for, at du bliver over dine progressive bestraftninger, i stedet for bare at konstatere problemet, hvad er der? Det er næste. Ja, flere, der vil gå ind, ja. Nej, men jeg tænker bare lige på, at det, I sidder og siger til hinanden, det harmonerer ikke med det, jeg så jer dømme i lørdags. Det, hvor I siger... Så med den gruppe, som er med til at kigge på, hvad er det for nogle tendenser, hvad er det for nogle ting, vi synes, der kunne være vigtige at være ude og diskutere og snakke med, undervise en lille smule i. Og der har kommunikation været et af de temaer, som jeg har sagt. Hvis vi kigger lidt på brugen, jeres erfaring i forhold til en vidensdel i det her forum her. Temaet er kommunikation, og sådan ligesom for ligesom at fortælle lidt om, hvad er programmet egentlig for i aften. Jamen først er det meningen, vi skal lave en lille goddag-øvelse. Så skal vi prøve at snakke om, hvad kendetegner den ideelle dommer. Det er jeres version af det. Ja, hej da. Hej da. Yes, tak for det. Hvad er det? Ja, ja. Hej. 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 H